Hej, det er Alex. Velkommen til Forza Horizon 4. Jeg spillede det her kort tidligere, hvor jeg spillede introen. Hvis man kan sige det sådan, der var en demo, hvor der ligesom er en intro, man spiller igennem, og den spillede jeg. Men nu er spillet kommet, og jeg har glædet mig til det, så jeg lige se, om vi spiller introen igennem hurtigt her igen, og så må vi se, om vi kan komme i gang med det her spil. Så er vi her. Så ser jeg, hvad hun ser. Jeg ved ikke, om det her i starten, der er noget musik på, jeg taler henover, men det her, det er for at vise, hvor smukt spil det er. Det her spil, det er temmelig smukt. Det ser ret godt ud. Jeg spiller det på GeForce 970. I kan se mine computerspecifikationer på min omside og sådan noget, hvis vi vil vide, hvad jeg har inde i min computer, men nu, det her, det er ligesom for at vise, hvor flot det er, alle de forskellige ting, der er spillet, og det er virkelig flot. Jeg har glædet mig rigtig meget til det, så nu skal vi til at køre bilen, den her McLaren Senna her, som er en rigtig hurtig bil. Den skal vi køre i nu her, og så viser den også de fire årstider, så nu burde vi komme til at kontrollere bilen. Og eftersom jeg ikke har kørt i lang tid, så kommer det nok til at gå rigtig spændende her i starten. Så det første, vi skal gøre, som sædvanligt, det er simpelthen at gå ind her, ligesom sidste gang. Og så skal jeg gå ind i indstillingerne igen. Og så skal vi sige audio. Og så skal vi gå herned og se streamer mode er. Se, jeg har slået den til, men den, jeg ved ikke, hvorfor den ikke husker det. DJ'en har jeg slået off. Radioen har jeg skruet ned før, det har den ikke husket igen. Det var dejligt. Og så er der HUD and gameplay. Der skal jeg så igen gå ind og sige, at jeg vil have... jeg vil gerne have, at den viser kilometer i timen. Og jeg ved ikke, om der er andet, vi skal slå til her. Lad os prøve bare at acceptere det her for nu. Og så lad os se, hvordan det går. Så lad os komme i gang og se, hvordan det går. Jeg har ikke spillet det, siden jeg spillede demoen der, og I så det der lille klip. Så lad os prøve at se, om det går bedre. Så den spiller stadigvæk musik nu, selvom jeg bedt den om at lade være. Og jeg ved ikke, hvordan jeg slår den fra. Hvis der er nogen, der ved det, så må de virkelig gerne sige til, fordi jeg kunne helt vildt godt tænke mig at vide det. Da jeg lavede det første lille klip af spillet her, det der indspillede demoen, der glemte jeg at ændre mine komprimeringsindstillinger. Mine komprimeringsindstillinger, når jeg render videoen, skal være anderledes for det her spil end for eksempel Minecraft, fordi der er mange flere detaljer i det her spil. Der er mange flere farver, der sker ting meget hurtigere. Det er et meget hurtigt spil. Mange frames hurtigt efter hinanden. Det er der også i Minecraft, men det her er mere krævende. Og vi... Ja, de der væg der, de var bare i vejen tydeligvis. Og vandpytten er også tydeligvis bare i vejen, så vi kører igennem den. Så jeg vil prøve at skrue lidt op for mine renderindstillinger, når jeg render den her video, og se om det gør en forskel. Og så håber jeg, at det bliver nemmere at optage den her serie, end det var sidste gang, jeg lavede en Horizon-serie. Der startede jeg også, og jeg er også vild med spillet. Men jeg kom ikke mere end 7 afsnit ind i serien, fordi det er sådan en hovedpine at optage de her Horizon-spil. Jeg elsker spillene, men det er simpelthen så bøvlet at optage. Der er altid et eller andet, man skal stille, og den husker aldrig dine indstillinger. Det er til at blive sindssyg af. Så nu skal jeg nok lade være med at brokke mig. Nu skal vi nyde spillet sammen. Nu er det vinter. Og lad os prøve at se, hvad vi får nu. Nu skulle vi gerne få det. Er det en rallybil? Nej, vi får den der firehjulstrækker. Det er rigtigt, ja. Den er fed. Kom så. Whee! Så hopper vi ud af her. Og jeg snakker henover, når der er musik med vilje. Simpelthen fordi, at jeg ønsker ikke at få sådan nogle copyright strikes på YouTube. YouTube kan virkelig ikke lide, når der er musik i videoer. Så bliver de rigtig sure. Specielt hvis de tror, det er copyright musik. Så. Og faktisk den første video, jeg fik, der fik jeg et copyright strike af et eller andet indisk firma, der mente bestemt, at de havde rettigheder til det videomateriale, jeg havde uploadet. Og eftersom det var et gratis spil, og de ikke havde lavet det, så skrev jeg øjeblikkeligt til dem, at det kan jeg ikke se, hvordan det kan fungere. Og om vi ikke skulle prøve at tage det op med YouTube og se, om de er enige. Og da jeg havde skrevet den mail til dem, så forsvandt den blokering, de havde lagt på min video øjeblikkeligt. Altså, der gik en halv time, før jeg skrev den der tekst, den e-mail til dem, og så fjernede de blokeringen på min video. Simpelthen fordi det, de gjorde, det er, at de forsøger bare at... de klemmer bare videoer til højre og venstre. De har ikke nogen rettigheder til de her videoer. De klemmer dem bare i håb om, at de kan tjene nogle penge. Der er simpelthen nogen, hvis arbejde der at sidde og bare klemme tilfældige videoer på internet. De har en maskine til at gøre det. Og så rammer de forhåbentlig en eller anden, som ikke ved, hvad det drejer sig om, og som giver dem nogle penge. Men ja, dem er der desværre en del af, de der YouTube-claimere, som ikke har noget som helst på sig. De forsøger bare at snyde og score dine penge,
selvom de ikke har ret til dem. Og når du så konfronterer dem og siger, hør her, det kan vist ikke være rigtigt, så løber de hurtigt væk. Og det er virkelig irriterende, men sådan er det at være YouTuber, det er en del af det. Og det er sket for mig før, og det kommer sikkert også til at ske igen. Men jeg vil ikke have de der strikes, hvor jeg rent faktisk har glemt at tage noget musik ud af en video. Hvor jeg glemmer at fjerne et eller andet, eller spillet ikke vil lade mig skrue ned, som eksempelvis det her spil. Så jeg bliver nødt til at tale hele tiden, når der er musik. Simpelthen for at forhindre, at jeg får en copyright strike på videoen. Nu får vi en rallybil. Og den er sjov at køre. Det her med motorcyklen. Ja, det kan jeg godt huske. Det er fedt. Lige her nu, jeg ved ikke, hvordan det kommer til at se ud på YouTube, men træerne her op i luften, altså der, hvor træerne møder himlen, det ser fantastisk ud på computeren. Men når det så bliver optaget, så bliver det taget af optageprogrammet. Jeg bruger Bandicam i det her tilfælde, fordi Fraps ikke vil optage det her spil. Og så komprimerer jeg det, når jeg render det og redigerer det, og så bliver det komprimeret, når det bliver uploadet til YouTube. Og det plejer jeg gerne at resultere i, at hvis der er rigtig mange detaljer i et eller andet, som for eksempel der er trækronerne her, og de bevæger sig hurtigt, så bliver det bare til sådan noget blø. Oh, der kom træ flyvende. Hvorfor? Den der skulle vi have været igennem. Se det træ der. Jeg ved ikke, er en mand, der har kørt ind i det eller sådan noget. Nå, nu kommer det ikke flyvende, weird. Nå, men jeg håber på, at hvis jeg ændrer min render setting, så det så kommer til at se lidt bedre ud den her gang. Det er virkelig svært, når du har detaljer i et spil som det her, og få det til at se pænt ud på YouTube. Hey, der sagde han også. Man, det kan jeg huske. Jeg kan huske noget. Jeg er så stolt af mig selv for at huske noget. Åh, jeg skulle være udenom vandfyldt. Okay, det gør ikke noget. Det er introduktionen til spillet. Vi skal bare køre og hygge os og have det godt sammen. Jeg håber, I glæder jer helt vildt. Jeg har glædet mig virkelig meget til det her spil. Hvis det ville være lige så bøvlet at optage, som det er nu, så ved jeg ikke, hvor mange videoer jeg kommer til at lave. Fordi sidste gang, der opgav efter 7, fordi det var så bøvlet at optage det her spil. Det ligger på Windows Store. Jeg spiller det på Windows 10. Så nu må vi se. Men jeg elsker de her spil, det ved I godt. Whee! Lige ned i vandet. Sådan. Så er den bil også blevet vasket i dag igen. Red down. Uh-oh. Og jeg kan ikke se noget som helst for de her motorcykler, så selvfølgelig. Så vi kører bare. Lad os se, hvad der sker. Så er der kun mig og blå tilbage. Lad os se, om jeg kan lade være med at køre galt hernede, ligesom sidste gang. Og så tror jeg, vi skifter til sommer, og nu får vi tilbage i den der McLaren, tror jeg. McLaren. Og vi skal faktisk lige se alle de der fine biler og sådan noget. Og jeg er ked af, at jeg taler henover, hvad de her mennesker, de siger her i starten. I kan læse det nede i højre hjørne, det er Scott, der taler lige nu. Men der er stadigvæk musik i baggrunden, så jeg bliver nødt til at tale, og det er virkelig... Okay, lad os se, om vi kan komme hen til festivalen. Sidste gang, der kom ind som nummer 5, da jeg spillede demoen. Lad os se, om vi kan gøre det bedre den her gang. Okay. Og i de her spil her, de her Forza-spil, de har også noget, der hedder Photo Mode og Drone Mode, hvor du simpelthen kan komme ud af bilen og se ting. Du kan se, at du kan tage billeder af bilen. Der er simpelthen et kamera indbygget i spillet, hvor du kan tage billeder. Og eftersom, I måske ved, jeg er begyndt at interessere mig for fotografi for nylig, så har jeg leget lidt med det, og jeg har faktisk også leget med det i Forza 3, som jeg har liggende. Det var det, jeg optog, da det kom. Så lad os se, hvordan det går den her gang. Kom så! Nej! No! Okay, det laver vi lige om. Jeg har ikke tænkt mig at bruge så mange af de her rewinds her, fordi... Altså, hvis du... Du skal jo ikke spille totalt uden fejl, ikke? Nogle gange så bliver du nødt til at acceptere, at du lavede en fejl. Og hvis ikke ødelægger hele dit løb, så prøv at se, om du ikke kan leve med det og komme tilbage fra den fejl. I stedet for hver gang, du bare laver den mindste misstep, at du så starter forfra, så bliver alle dine løb fuldstændig perfekte og uden fejl. Og jeg tror, det bliver kedeligt. Så. Men lad os prøve at se, om vi kan styre den her McLaren Senna her. Den er pænt hurtig. Vi er på 6. plads, og der kommer nogle flyver derop. Kom så. Go. Den lyder godt, den her motor. Kom så. Indenom ham. 3. pladsen. 2. pladsen. Kom så. 1. pladsen. Ja! Yeah! Whoop. Welcome to the Horizon Festival, baby. Så er vi her. Nu er der mere musik, som jeg ikke kan skrue ned for. Jeg ved ikke, om de har copyrightet det her musik, hvis de har, så... Sker der sikkert nogle grimme ting nu, så jeg bliver nødt til at sidde og tale, hvilket jeg er virkelig ked af igen. Og lad os håbe, vi ikke skal gøre det alt for meget
i de her videoer fremover. Så nu kommer vi at parkere hernede. Der kommer jeg, eller det tror man måske i starten, men det er det i virkeligheden ikke. Det er hende, der er Horizon Director, altså hende, der styrer hele den her. Så nu skal vi så vælge, hvem vi skal være. Vi er en rookie, der ankommer til showet med vores bil. Og så skal vi vælge, hvem vi vil være her. Og jeg tror, jeg vælger, jeg kan godt lide at spille damer med pink hår, og vi kommer ikke nærmere end en dame med pink hår end hende her. Så hende tager vi. Og sidste gang, der hed jeg Lady. Ja, jeg vil gerne have hende her. Så skal vi se, hvad hun skal kalde os. Det ved jeg ikke, om vi skal... Hey, nice to meet you. I'm Kira. Kira. Director of the festival. Okay. Looks like you've made a good impression with our talent scouts. Oh yeah. This one might have a real chance of taking a spot on the roster. Yep. Rebecca's one of our former champions. Oh. She's giving me a hand running the Horizon Road Racing. En tidligere mester. Excited. I remember my first day at Horizon. It's all pretty surreal. Yeah. Kom så, giv mig en bil. To get set up for the first race. Good luck. Oh, okay, vi skal have en bil. Let's get you behind the wheel. Okay, hvad skal vi vælge? Vi har nogen at vælge mellem her. Godt. Så vi kan få en Ford Focus RS. Det er en raceudgave af en Ford Focus. Vi kan få en Audi TT Coupé. Eller vi kan få en gammel Dodge Charger. Jeg kan godt lide gamle biler, men jeg tror ikke, min første bil skal være en 40 år gammel bil. Og den der, den er sådan lidt for kedelig. Den her har jeg altid godt kunne lide. Så der, jeg tror, jeg vælger den. Vi kan skifte senere. Åh, vi skal ud og køre racerbil. Hvis nok ændrer bare... Skal vi ændre nummerpladen? Kom så. Lad mig ændre nummerpladen. Ej, var det flot. Prøv at se, hvor flot. Prøv A for at kravle ind i bilen. Vi kravler ind i bilen. Fedt, fedt, fedt. Okay. Let's get you set up with a personalized number plate. Okay, jeg skal lave min nummerplade. Jeg tror bare, vi gør ligesom sidste gang. LD opad. Og ID opad. Hvordan har jeg det ellers? Har jeg det godt? Glæder jeg til det her? Jeg glæder mig helt vildt. Nu er musikken altid væk, så nu kan jeg holde min mund. Men hvis I kender mig, så ved I godt, at jeg er svært ved at holde mund. Jeg taler hele tiden. Sådan er det. Det er mig. Andrea. Vi skal op til D herovre. Og så K her, det er også opad. Sådan. Og så den her, der skal vi vælge en rød, fordi rød er min yndlingsfarve. Okay. Slice.dk med rød. Please wait. Sådan. Så har vi vores Audi TT. Super udgaven. Og kan jeg høre, hvor vred den lyder i motoren. I expect you want to get a feel for your new car. Yeah. So I've signed you up to some events to get you started. Okay. See you there. Ah, fedt. Så kan vi vælge et eller andet. Vi kan tage et exhibition sprint race, eller vi kan tage et hvad er det, Ampleside Sprint, det er også et exhibition. Og det her, det er så selve Horizon Festival Site, vi kan køre hen til. Lad os prøve at køre over til den der. Okay. Og nu kommer musikken. Så taler vi, og så trykker jeg her. Og så skal vi ind og slå musikken fra igen. Så settings, audio. Lad mig se. Radio DJ er off, den spiller musik alligevel. Streamer mode er on, den spiller musik alligevel. Musikken, radioen er skruet ned, den spiller radio alligevel. Skal jeg så trykke på... Kan jeg ikke vælge radiostation? Det plejer man at kunne. Radio off, sådan. Så der står radio off, den spiller musik. Okay, settings... Audio... Radio volume 1. Jeg kan ikke skrue den længere ned. Voiceover, car, tires, GPS er fint, radio DJ vil vi ikke have. Jeg slår min mikrofon fra, og jeg slår streaming mode til. Okay? Lad os se, om hvad den siger. Eller så må jeg tale hele tiden. Og der står en kilometer i timen nede i højre, det er fedt. Okay. Okay, hvis der er nogen af jer, der har det her spil, eller har haft det de tidligere, eller ser en YouTuber, der ved, hvordan man slår det her fra, det her musik her. Jeg ser Vintage Beef spille det her spil også. Og han sidder også og slås med musikken hele tiden og taler hen over det. Det er vildt irriterende. Så lad os prøve at starte den her event her. Lad os se, hvad det er for noget. Oh yeah, mig og min Audi TT. Okay, mere musik. Welcome Racing Set. Okay, hvis vi klarer det godt, så bliver vi inviteret til flere løb. Okay, ja, start løbet. Og det kan være, at jeg kan blive fastansat. Okay, start. Første løb. Ready, go! Og der er ikke sådan en 3-2-1 nedtælling her. Så vi kører bare, vi er på 8. pladsen. Så vi kan skifte til inde i bilen her.
Men jeg tror i starten, indtil jeg lærer at spille spillet ordentligt, så skal jeg køre ude det. Jeg plejer at se spil udefra, når jeg spiller det. Så når vi bare kører rundt fra et sted til et andet, så kan vi se fra inden i bilen. Prøv at høre, der er stadigvæk musik. Jeg ved ikke, hvad de tænker på, dem der laver det her spil. Jeg ved ikke, hvad de tænker på. Jeg ved ikke, om de ikke vil have, at man skal lave YouTube-videoer af det, eller de ikke vil have, at man skal streame dem. Hvorfor har de så sat streamer-mode ind i? Er musikken så lav, så den ikke bliver taget af de der... Jeg ved ikke, hvad det er. Men det er irriterende. Og som content creator til YouTube, så er det sådan noget her, der får en til at sige, jeg har ligesom ikke lyst til at spille det der. Spil det for bøvlet at optage. Der er mange, der har skrevet til mig ofte, hvorfor laver du ikke flere Forza-videoer fra Forza 3 fra dengang? Og det her, det er grunden. At jeg skal bruge specielt optagesoftware, jeg skal slås med lyden hele tiden. Og ja, alle de ting, jeg har nævnt, som jeg sidder og brokker mig over igen og igen, og nu holder jeg i mund. Så. Okay. Nu forsvandt radioen, det var dejligt. Hvad plads har vi? 3. pladsen, og der er 61%, vi skal køre hurtigere. Oppe i venstre hjørne kan I se, hvor langt vi er kommet i løbet. Oppe i højre hjørne kan vi se vores placering, og nede i højre hjørne kan I se, hvor hurtigt vi kører. I vores fine Audi TTR. Lad være med at køre op på muren. Hvad var det? Jeg skal indhente ham hernede, hvem han så er. Eller dem. 81%. Kom så. Der er sådan nogle showcase events, vi kommer til at spille i det her spil, hvor vi skal for eksempel køre om kap med et tog eller sådan noget. Jeg tror ikke, det er muligt at tabe de der. Det er sådan nogle scripted events. Se, her kommer vi. Ej, se der. Der kunne vi tabe, og det var fedt, at de ikke altid lader os vinde. Men jeg tror, de andre der tror, de lader os vinde. Men vi kom ind på anden pladsen meget kort efter. 200 dele efter nummer 1. Og what? Når jeg står derovre til venstre og klapper, hun står og danser. Fedt nok. Og så tager den min ikon over fra min Xbox. Sådan lader jeg købte min Xbox. I ser det grimme billede der bagved. Det der billede, der er der i midten. Det var mig, som jeg satte den op, da jeg købte den første Xbox. Okay, nu får vi forskellige ting. Vi får penge, vi får influence. Det der influence, jo mere vi har, det er jo flere ting, bliver vi inviteret til rundt omkring i spillet. Så jeg tror, det er det. Lad os prøve at se. Okay. Siger hun noget nu? Hello, I'm Anna. Det er Anna, det er vores GPS. Your automated natural navigation assistant. I'll help you explore the festival and find activities throughout the UK. Ja. Okay, så spillet er sat i England, UK, United Kingdom. Så lad os prøve at trykke ned af, så vi spørger hende om et eller andet. Og siger, jeg skal have influence, så trykker jeg opad. Okay, rookie. I have set your route to a new race in the Horizon Road Racing Series. Okay. Hun kaldte mig rookie. Hey, rookie. Og nu kommer Kira. Should have presets for our resident Horizon stations. Ja, det er jeg ligeglad med. Hun siger, at der er radiostationer. Det er en stor ting for dem, at de har lige radiostationer. Det kan jeg også godt forstå. Musikken er fed og sådan noget. Og de går rigtig meget op i det. Men at proppe det ned i halsen på folk, det er jeg ikke enig med dem i. Lad os prøve at køre dem. Du skal til venstre her. Okay. Den der mur, den hoppede pludselig ud foran mig. Jeg havde ikke en chance for at stoppe. Så lad os prøve at køre herover. Hvor langt er der? Der er 450 meter. Det står ovenover det lille kort, hvor langt vi mangler at køre endnu. Ups! Nøj! Okay. Jeg tror ikke, vi skal køre rundt hernede. Men det er fedt, at du kan komme alle steder hen i spillet. Jeg sad og spillede både Horizon 2 og 3 forleden dag. Og noget af det, der er rigtig fedt i den her udgave, det er simpelthen, at de tillader, at der ikke er mure alle steder, der bare stopper dig. At træerne ikke bare stopper dig. Nogle af dem, de vælter, nogle af murene, de falder ned. Så den der mur kan jeg ikke vælte. Men træerne kunne jeg vælte, og jeg kan vælte de der mure herover. Og det kunne man ikke i de gamle. Det er helt vildt fedt. Sådan. Lad os prøve at se, hvor langt vi har derovre. 200 meter. Nu ligger der en sten på min kølerhjelm. Det er jo... Øj, den faldt af. Og jeg er physics i det her spil. Det er simpelthen så fedt. Jeg kan simpelthen ikke se noget, når jeg kører herinde. Håb, jeg har. Hvor er min destination? Er det her? Hvad var det, min destination var? Nej, det er tilbage. Jeg er kommet for langt. Nå, det er derhen. Ampleside sprint. Brøms. X, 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 X. Okay, hvad skal vi så? Ja, det er en fin TT. Okay. Det kan være, vi kan se, hvem vi skal køre imod. Starting grid. Vi skal køre imod Honda, BMW, Mazda, Lotus,
Mercedes-Benz, SLK, Mazda, Subaru. Jeg kører i min Audi, Lotus, Eagle Speedster, Morgan Arrow, oh, de er fede. Og en Abarth 124, det er en gammel Fiat. Vi kan ændre, hvor svært spillet er, sådan noget, men her i starten, der kører vi altså bare. Så der er difficult settings hernede. Og der kan vi slå nogle forskellige ting. ABS er rart at have. Steering, vi skal ikke... Vi lader bare alle ting have stå. Traction control, stability control. Automatic gear driving line. Cosmetic rewind. Ja, vi lader bare det hele stå. Og så kan vi pille ved det senere, hvis spillet det bliver for nemt eller for svært. Så nu må vi se. Ready? Go! Ingen nedtælling. 3, 2, 1. Det er bare go med det samme. Det er fedt. Flyt dig lige. Hook. Kom så. Go, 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 go. 8 ud af 12. Hvor langt er beløbet? Okay, 5%. Vi kan se op i venstre her. Kom så. Flyt dig. Mercedes. Kør en Mercedes AMG der. Hvis ikke I var klar over det, så er jeg lidt af en bilnørd. Jeg er totalt Top Gear-nørd. Nu hedder det så... The Grand Tour over på Amazon, men det er stadigvæk Jeremy Clarkson, James May og Richard Hammond. Dem ser jeg, har set alle deres afsnit mange, mange gange. Og meget af det, jeg ved om biler, er endelig noget, jeg lærte, da jeg var barn. Jeg havde sådan nogle bilkort, hvor man sådan spiller trumf. Jeg har flere hestekræfter, end du har. Og jeg kunne godt lide at kigge på biler. Og jeg har spillet bilspil altid. Men jeg har aldrig haft råd til nogle biler. Så nu kan jeg leve min drøm her og få lov til at køre en Audi TT ind i det her spil. Og se om vi kan finde nogle af de andre fede biler, jeg kan huske fra min barndom. Og nogle af de nye fede biler, der er kommet. Så vi har en Mazda der, og det der er den gamle Speedster der. Det er næsten synd at riste den. Men der er en Lotus der. Hvad er det forreste? Og det er en BMW. Det ligner en BMW Roadster. Der er en Lotus, den gule der. Den blå, det ligner en Mazda. Jeg kan ikke engang huske, hvad det var. Kom så. Fjerdepladsen. Skal vi se, om vi kan vinde. Jeg koncentrerer mig ikke så meget om at køre lige nu, fordi jeg vil hellere sige velkommen til jer til det her nye fantastiske spil. Fortæl jer, hvor glad jeg er for at spille. Og nyde den her spektakulære grafik, der er i det her spil. Det er så flot. Og jeg håber virkelig, det kommer til at se godt ud på YouTube. Oh, vi er på førstepladsen. Det opdagede jeg ikke engang. Kom så. Go, go, go. Clean racing. Og så er han ramt væggen. Hvad med bag ved os? De er lige bag ved os, okay. Så skal vi op her. Man skal igennem de her checkpoint flag, der står og blaffer. 30 km i timen. Vi kører kun 150, så det er ikke noget problem. Okay, der er en af dem, der er håndbremsen. Lad os se, om vi kan håndbremse over stregen. Det plejede jeg at gøre. Håndbremse! Sådan der. Sidelæns over stregen. Bedste måde at komme over stregen på. Audi TT. Det er en Lotus og en Abarth. Vi vandt simpelthen. Hvad får vi ud af det? Winner! Woo! Okay. Og den hedder Fluffer, fordi det hed min konto helt tilbage, da jeg oprettede den på den første Xbox for 100 år siden. Så det er det, vi hedder, og det må I leve med. Men min nummerplade hedder Slice.dk, og jeg hedder Alex. Så vi finder nok ud af det alle sammen. I've put you through to the next round of the Horizon Road Racing Series. How could I not with you driving like that? Oh yeah. But it doesn't start until autumn. Oh. Can you amuse yourself until then? Oh yeah. Skal underholde os selv. Det kan vi godt. Og vi har øjne, kan I se, hvor hårdt min computer har det med at spille det her spil. Alle mine settings står på high. Man kan også sætte dem op på ultra, men det har jeg ikke prøvet, fordi det kører fint på high. Jeg synes, det ser godt ud. Joel? Sorry, Joel Carter, Horizon Driver Relations. Okay. Now, do I have an opportunity for you? There's a movie shooting nearby that's in need of a stunt driver. Short notice, I know, but what do you say? Stunt driver. Meet me here ASAP, and I'll introduce you to Mike Steele. He's a stunt coordinator for the movie. Okay, de laver en film. Okay, lad os prøve at gå ud igen. Og så har vi den her bil her, og så kan vi så... Håndbremse. Ja, burn out. Okay, jeg vil stoppe her for i dag, fordi jeg ved ikke, hvor langt afsnittet er blevet. Og jeg skal finde ud af, om alle indstillinger er, som de skal være. Så jeg vil smutte. Tak fordi du så med. Lad os håbe, det bliver en længere serie end sidst. Og lad os håbe, at det bliver muligt at rent faktisk slå musikken fra, og ikke skal gøre det hver eneste gang. Men jeg vil smutte. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej.